Er det i dag? Hej og velkommen til Hammerslag. I dag er vi i hus 12 på Glamsdalen. Lad os gå ind for at kigge. Lad os gå ind og kigge på det. Det her, det er entréen til skoene og til jakkerne. Det er cirka 2 kvadratmeter gange 1. Yes. Det her, det er så køkkenalrummet, hvor der er dejligt meget med plads og et lækkert sofabord her. Her kan man så sidde og hygge sig med vennerne og lave mad på samme tid. Det er altså køkkenet i forbindelse med stuen, hvor du kan lave din mad. Og så har vi så et lille køleskab her og et mikroovn opover og til tallerkenerne derinde. Og til alle dine dagligvarer og til servitriser heroppe. Lad os gå ud og kigge på badeværelserne. Her har vi så det første ud af 2 badeværelser med et bad og et toilet. Det er ulækkert dernede. Og så har vi det andet toilet herude. Også sammen med bad og toilet. Yes, og så har vi 2 skabe, ligesom over på den anden side. Plads til diverse ting og sager. Lad os gå og se på et af de 4 værelser. Det er en kvadratmeter af 4x4 med dertilhørende hems med trappe til. 4 helt udmærket og rigtig god kvalitetssenge. Og dertilhørende også 4 skabe med, hvor du kan have dit tøj og sokker og diverse ting. Tak fordi I så med i Hammerslag i dag. Ses næste gang.